Disclaimer. Alt i podcasten er fiktion. Historiske navne, figurer og steder, der nævnes i podcasten, er ikke bundet op på virkelige hændelser eller karaktertræk, men er brugt som inspiration fra historien. Hej og velkommen til Instituttet, en actual play podcast med vokseværk, pen and paper. Wow. Hey, nyt navn. I den her podcast, der spiller vi Væsensystemet. Det er et system lavet af Free League Publishing. De har sikkert også lavet mange andre gode ting, men her, der spiller vi altså Væsen. Det er vi rigtig glade for, fordi så kan jeg få brugt min uddannelse til noget. Stay in school, kids. Woo! Udmærket. Hvis I kunne tænke jer at se os på YouTube, så er vi at finde der. Vi hedder Vokseværk, Pen and Paper. Hvis I kunne tænke jer at finde os på Spotify eller andre sådanne tjenester, så findes vi også der under Instituttet. Eller Vokseværk Productions. Eller Vokseværk Productions, har jeg fået at vide ud af min øresnegl. Så, vi er på afsnit 2 af sæson nummer 3, så jeg regner med, at det her måske nok er information, der er givet mere end en gang. Men hey, vi skal igennem det. Jeg skal også huske at sige, at vi faktisk ikke er sponsoreret af nogen. Anyway, vi vil, inden jeg læser vores introduktionsmonolog, lige have en lille, sjov snas, som nogen har forberedt. Du har forberedt i dag, Frida. Jeg har forberedt et manuskript til tier.dk. Lær mere i dette tier.dk. Et skolegårdsdrama. Ja. Og jeg siger lige rollerne. Ja. Mathias spiller Lukas. Mm-hmm. Jenny spiller Bøllen Michael. Hvad? Mm. Jeg selv spiller Markus. Ja. Og Nikolaj spiller Bjarke. Ja, tak. Godt. Værsgo. I det mindste har jeg min lommepenge. Hey Lukas, hvad så? Hej Markus. Hvorfor ser du så nede ud? Det er ingenting. Okay, jamen så. Jamen det er bare fordi, jeg er super nedernøje over alle de hormoner, der bare drøner rundt inde i min teenage-krop. Det lyder godt nok hårdt. Men i det mindste, så har du da dine lommepenge. Hvad har du tænkt dig at bruge dem på? Ved det ikke helt endnu, men i hvert fald noget super sejt. What's up, drenge? Står I der og snakker om den hormonelle forandring, man går igennem som teenager? What's up, Bjarke? De laver deres super hemmelige håndtryk. Sejt. Ja, Lukas var lige ved at fortælle mig om, at han har super nedernøjer på over sine hormonelle forandringer. Nej. Jo, Bjarke. Det er faktisk mega hårdt at være teenager, for det kan godt føles som om, man slet ikke kan stole på sin egen krop mere. I dag i matematik kunne jeg ikke gå op foran klassen, fordi jeg havde fået en... Det lyder hårdt, men i det mindste har du dine lommepenge. Hvad har du tænkt dig at bruge dem på? Ved det ikke helt, men i hvert fald noget mega sejt, så jeg kan komme i bedre humør. Hvad så, nørdehuller? Nej! Det er Bølle, Michael! Skolens største bølle! Haha, det er nemlig true AF, og jeg har tænkt mig at negle jeres lommepenge. Host op, eller I får bankekød på madpakke. Nej! Men Markus og jeg har allerede brugt vores lommepenge. Jeg brugte mine på Pokémon-kort. Jeg brugte mine på aktier. Jamen, det betyder jo... Lukas. Nu giver jeg dig max mange bøllebank. Episk slåskamp, hvor Bøllen Michael vinder og snupper Lukas' lommepenge. Nej! Du tog mine lommepenge. Har du i det mindste tænkt dig at bruge dem på noget super sejt? Ja, jeg har. Jeg vil bruge dine lommepenge på hardcore drugs. Nej! Det er overhovedet ikke sejt. Nej, Michael, ved du overhovedet ikke, at hardcore drugs er det værste, man kan putte i en teenage-krop med hormonelle forandringer? Og hvorfor skulle jeg tro på en flok nørdehuller som jer? Fordi, Bøllen Michael, vi også går igennem nogle af de samme ting som dig. Se dig omkring. Du er ikke den eneste med struggles. Har I så også oplevet, at I ikke kunne gå op for en klasse i matematik, fordi I havde fået en... Det er virkelig hårdt. Måske er vi slet ikke så forskellige os to, Bølle Michael. Vi har noget, der bringer os alle sammen. Ja! Nu ved jeg, hvad jeg vil bruge mine lommepenge på. På hvad, Lukas? På noget, der ikke kun gør noget for mig, men
For os alle sammen. Jeg vil støtte min Actual Play podcast, Instituttet, på tier.dk, så de kan lave mere content for os alle sammen at se. Vi elsker instituttet. God idé! Men hvordan fungerer det? Man skal bare gå ind på tier.dk/instituttet. Staves det med et tal, et 0, og så er.dk. Præcis, Bøllen Michael. tier.dk/instituttet. Man går ind og vælger et valgfrit beløb med et minimum på 5 kroner, man vil støtte med, og så bliver det trukket hver gang Vokseværk Pen and Paper udgiver en episode. Det lyder skæbbesmart. Men hvad bruger de så pengene på? Ja, der er jo ingen af dem, der får løn, så de vil bare gerne spare op til mere udstyr, så de kan lave mere content til os alle sammen. Det er meget godt og samfundsorienteret af dem. Men får du slet ikke noget ekstra for at støtte? Jo da, jeg får adgang til Aftertalks 5 minutter efter hver episode, hvor spillerne lader kameraet rulle og giver insights i, hvad der lige er sket. Det er psykonøje god idé, Lukas. Hvad siger du, Bøllen Michael? Jeg har altså aldrig hørt om det der instituttet. What? Bøllen Michael, hvad siger du til, at du får lov til at beholde mine lommepenge? Og så går vi hjem til mig, spiser chili cheese tops, og så kan jeg vise dig instituttet. Og vi kan gå ud og dele instituttet med endnu flere, så kanalen kan vokse sig større og få en endnu bredere community. Ej, du må godt få lommepengene igen, Lukas. Jeg tror alligevel ikke, jeg vil bruge den på hardcore drugs. Men du vil stadigvæk gerne vise mig det der instituttet, altså, hvis der er chili cheese sauce. Det er det sindssygeste gimmick, vi nogensinde har fundet på det Hold her. kæft, hvor var der bare 3 minutter, hvor der bare ikke er noget. På den første side, jeg nævner ikke tierne. Var det her uge 6, eller hvad? Fordi det var godt nok. Der er bare så meget, der foregår. Morten. Vi kan jo... Ja, Den faldt af undervejs. Men... det var så Det var hæsblæsende. så Det fucking... var godt nok. Undskyld alle sammen. Frida, det var altså et godt manuskript. Den her- jeg vil sige. Tak for det. Og nu Har du fundet den? alle er nok blevet inspireret til at vende. Altså, hvis I også er en bølle, der hedder Michael, så kan du lige så godt bare Gå ind og støtte vende det os. skib og støtte os, og ikke bruge den på hardcore drugs. Der er jo en moral at finde et sted i det manuskript. Hvad? Og Du har at man gemt skal den gå godt. ind på tier.dk Nå. og støtte instituttet. Skyt ind. Leverne. Hvorfor afbryder du? Velkommen tilbage efter reklamerne. Den er intro bliver sådan 15 minutter lang. Nu vil jeg læse en intromonolog. Der var engang en verden i forandring. Igennem århundreder har mennesker og væsener levet i pagt med hinanden og den natur, de delte. Det var et lige forhold, der kom alle til gode. For respekt og mad beskyttede væsenerne gården gennem vinter, førte dyrene hjem og holdt ulvene fra døren. Det var indtil menneskene lagde jern til deres maskiner og bragte kul op fra jorden, som slugte dagens lys. For så mennesket forlader deres fædrene gården til fordel for fabrikker, hvor blod og jern forvandles til profit. Ja, der glemmes traditionerne, og slagmarken kalder. Hvorfor gav du op på det sidste ord? Ja, Kalder væsen. Der har været et hvert væsen. Ja, Okay. næsten. Du gør det godt, Morten. Det er virkelig dygtig. fuck, nu kommer jeg til at skrue op igen. Fuck, skru højere op. Nå. I sidste episode havde vi en afrunding med Peder, ikke med Peder, med Finn og Hugo. Og vi skal lige have en enkelt ting fra dig, Peder. Jeg kan godt gøre det på vejen, tror jeg, hvis vi alligevel skal. Glimrende. I har gjort klar med løgvognen. Den står som den plejer, pakket og parat ude foran Marselisborg. Det her er efterhånden ved at være symbolet på afgang, og symbolet på, at, som jeg bemærkede, at de nok vender tilbage forandret, hvis I da vender tilbage. I stiger ind. Hugo rynker på næsen, som han træder ind i løgvognen, men han siger ikke noget. Han sætter sig bare, folder sine hænder på knæene og smiler. Og så
kører I afsted. Og nu skal vi på vej sydpå have jeres advantages. Og min forberedelse, fordi jeg ikke kunne reglerne i sidste episode. Det skulle jo. Så er der nogen, der vil starte. Jeg tror godt, jeg kan starte. Jeg tænker, at nede syd for Aarhus, der kender Peder en, som han kender fra militæret. Men det er længe siden, de har set hinanden. Han er cirka samme alder som Peder. Også pensioneret. Karl Ove hedder han. Mm. Og ham vil han gerne opsøge. Ja. Det heldige er jo, at I er på vej sydpå, så der er ikke den store omvej lige at svinge ind. Han bor i et lille hus ved vejen. Døren står halvt i knæ, som H.C. Andersen skriver. Men det er ellers et ganske fint, nydeligt anrettet hjem. Du banker på og bliver ført ind af en lille gammel dame, der ser ud til at være en eller anden form for personale, til Karl Oves studerkammer, hvor han sidder og læser. Det er længe siden, de har set hinanden. Altså, de var unge, da de så hinanden sidst. Men han har bare ligesom vidst, hvor mange af kammeraterne var. Ja. Karl Ove? Ja. Hvem er Det er Peder Krog. Peder? Nej, du der faldet sammen på vejen, hva'? I Simo. Ja. Det er længe siden. Ja, det må man sige. Ja, håret, det går jeg ikke så meget med længere. Nej, der har jeg været heldig. Ja, det må man Jeg har sige. langt og pragtfuldt. Nej, ja, det er rigtigt. Ja. Hold til op. Ja, det er ikke alle, der kan holde fast i det. Jo, jamen, ja, sådan er det. Nej, vi må da straks få noget på Jeg skal flasken. faktisk skynde mig videre, desværre, Karl Ove. Jeg var på vej sydpå. Jeg er afsted med nogle kompagnoner. Ja. Og jeg er nervøs for, at vi skal ned et sted, hvor det bliver farligt. Altså lidt ligesom i gamle dage. Hvor skal du hen? Jeg skal ned til Slesvig. Nej, ned til Dannevirke. Ja. Er det Ja. det Mesas, du skal ned til? Ved jeg det? Du vil Hvad er det genkende navnet Demesa som overgeneralen. Han er faktisk på alder med dig, Ja. og en af dem, der ikke har stoppet med at... Altså, han er stadig i militæret, men han er 71 og altså, blevet hentet ind, fordi han har vundet adskillige sejre tidligere. Han er formentlig dernede. Vi skal undersøge en sag, som er lidt uden for selve krigshandlingerne. Men jeg vil egentlig bare spørge. Jeg ved jo, at du har beholdt mange af våbnene fra den gang. Ja. Ja, om jeg kunne købe en af dem. Jeg synes ikke, mine kompagnoner er godt nok bevæbnet til at skulle ned på en slagmark. Ja. Måske, hvis du... Vi kan da godt prøve. Ja. Jeg vil gerne købe en musket der. Du vil gerne købe en musket. Jeg kan vide, at Morten kun måtte købe én. Ja, Så jeg har været rundt og kigge på, dumme Morten. Nej, jeg har været rundt og kigge på, hvad chassis. Kan du ikke Jeg kunne godt tænke mig en Den bliver ikke billig. Nej, men jeg har også relativt mange penge at gøre godt med. Glimrende. Du må rulle mig 4 terninger. Hvis du får en succes på det her, så... Kan man pushe et Resource check. resource egentlig? Hvad for en condition får man så? Du går ind mod resource. Ja, det tror jeg ikke. så det er kun, hvis du hustler. Nej, kunne jeg det gør jeg forestille jo mig. ikke. Pis lort. Nå, jeg fik 0 succeser. Jeg er meget glad for den. Den har båret mig igennem mange slagmarker. Og Har du noget andet? Et eller andet? Men jeg tænker bare, et skydevåben. en skydevåben. Nemt at Jeg håndtere, har nemt min- lige at lære. En feltpistol. Hvad? En feltpistol. Den er faktisk Den er for dyr. dyrere. Den er dyrere. Ja. God damn. Han går op på loftet og kommer ned med en gammel armbryst. Sure. Det var min fars.
Du får lov igen. Rul mig 4. Jamen, ved du hvad, et armbryst, det kan også være et nydeligt våben. En succes! Udmærket. Du får en armbryst. Det er sådan set et rigtig ubehageligt skydevåben. Ja, den har en damage på 2. Den 0 til 2, 0 til 1 rækkevidde. Og har en, Hvad er dens bonus? plus 1. Du kan bare skrive. Ja, nå, ja. Giver han den til... Ja, efter jeg har været inde ved Carlo, jeg siger selvfølgelig lige farvel. Det var godt at se dig. I lige måde, du må komme forbi oftere. Der er ikke mange af os tilbage. Nej, det ved jeg godt. Jeg har meget at se til for tiden. Jeg vil rigtig gerne komme forbi en anden gang. Han tager dig lige her. Du var god. Du gjorde det godt. Ikke? Ja. Vi er alle sammen. Men prøv, og så kunne det være, at vi ikke skulle snakke om vores fortid, men bare om, hvordan det går nu, når vi mødes. Nogle gange er det godt at snakke om. Du skal gøre, hvad du vil, men vi er alle sammen ramt, ikke? Ja. Vi har alle sammen gjort ting, vi ikke er stolte af. Farvel, Carlo. Som du går ud, ser du i ilden fra hans kamin, at hans skygge strækker sig langt op ad væggen. Ja. Nå, det var bare... Værsgo. Du har vist dig at være sådan ret... Altså, du er ret præcis i din... Jeg synes, det er ret vigtigt, at vi har nogle skydevåben. Og du har allerede et, og jeg har et, og ja, du har ikke et, men jeg kunne kun få fat i et. Jeg kan samle noget op fra jorden, og jeg kan stemme det er det. Glimrende idé. Det er udmærket. Jeg skal nok lære dig. Tak. Hvor stor er sådan en armbryst? Så det her, altså en armbryst vil nok være sådan en, du skal trække op med sådan en splint, hvor man sådan skal hive den op, fordi ellers så er den simpelthen spændt for hårdt. Forestil dig en armbryst er ekstremt dødelig. Altså den kan i princippet slå igennem rustning og ringbrynje og sådan. Altså det er den styrke, vi taler om. Wow. Der er ingen tvivl om, at den er længere tid om at lade og mere uhåndterbar end en riffel. Ja. Men den er mindst lige så farlig. Ja. Tak. Og har kun et skud, Bedre. selvfølgelig. Den er jo selvfølgelig ikke... Altså, jeg vil gerne have haft en musket til dig, men ja. Nej, det passer ligesom... min vibe. Det passer Din til hvad? vibe. Eller min... Din hvad? Hans vibe. Nå, ja, og det ved vi jo alle sammen, hvad der er, men børn er så lidt forvirret ud. Jamen bare sådan... Jeg synes bare, det passer. Du har en mindre pistol, og du har et gevær, og du har dine næver, og så har jeg... En armbryst. Ja. Og jeg har min skarpe hjerne. Det kan man også bruge som våben. Det var sjovt sagt. tak. For det var ikke et Tak. våben på den måde. Nej. Men det er det måske, Kan bruges som hvis våben, tror man bruger det rigtigt. Det er rigtigt. Det er så fornøjeligt at være i dit selskab, Hugo. Selvfølgelig. Vi kører videre. Hvem kunne tænke sig et advantage? Alf vil gerne have sat sig ved siden af Finn. Og bare være helt vildt sød ved ham. Også, jeg tror godt lidt... Eller det ved jeg ikke. Hvordan er Finn lige nu? Jeg forestiller mig, at Finn sådan har prøvet at holde sig rimelig meget ved Hugo, og prøver at undgå jeres blikke ret meget. Ja. Men altså, sådan er Finn jo ofte. Ja, Finn er ikke så god til øjenkontakt, så det er ikke sådan, fordi at det sådan er... Jeg tror, de har siddet lidt i vognen. Så tror jeg, hun er puffet til ham. Finn sidder stivt med et bræt og kigger ud i luften. Prøver at få ignorere dig. Hvad så? Finn? Hvad så, Alf? Jeg synes bare, vi har bare ikke snakket sammen et par dage. Nå, nej. Sådan rigtigt. Det har du ret i. Er der noget, du gerne vil snakke om? Ja, altså jeg ved ikke. Mig og Werner tog afsted. Op til min mor. Nå, ej, okay, ja, nå.
Alf vil gerne begynde at forklare, ligesom hvad der er sket på den her tur. Men hun vil gerne sådan prøve at regne ud, hvad fanden det er, der foregår. Eller sådan og fordi der er et eller andet mærkeligt med Finn. Det er ligesom, om han har ændret sig. Han opfører sig på en anden måde, nu hvor Hugo er her. Så hun vil gerne prøve at sidde, mens hun snakker, og ligesom holde øje med, hvad det er, der foregår med ham. Giv mig et observation-rull. Forsøger du at holde noget skjult, Finn? Jeg tror ikke, han kan holde skjult, at han er meget, meget rød i kinderne, og prøver på ikke at kigge for meget i Alfs øjne. Observation. En succes. Du observerer, at han er meget, meget rød i kinderne og undgår dit blik. Hver gang du kommer til at strejfe hans ben med dit, så hopper han en lille smule. Og du kan se over, som du kigger over på Hugo, der sådan sidder med en bog, så er der et lille smil, sådan bare lige i mundvigen, som om han læser noget enormt morsomt. Alf er max forvirret. Er du... Finn, har jeg sagt et eller andet? Har jeg gjort dig sur? Du må undskylde, hvis jeg har gjort et eller andet. Nej, jeg er ikke sur. Jeg er meget bekymret for det, vi skal op til. Jeg ved jo lidt, hvad vi går imod. Okay. Men bare, vi er her for dig. Vi gør jo det her sammen, ikke? Tak for det. I lige måde. Alf sidder bare lidt og piller ved sine armbryster også. Hvad fanden er det, der foregår? Ja, tak. Skal vi lave den her? Nej, jeg har jo ikke en pige på. Skal pige på? Ja, jeg vil gerne have advantage i observation. Tag den. Ja, tak. Werner. Ja. Der er en strækning, som vi kommer længere ned, hvor vi er lidt ubehageligt mellem kroer, og enten så skal vi ride igennem natten for at nå frem. Men vi beslutter os i stedet for, at vi har taget teltet med og slå teltet op og holde lejr. Og Werner går ligesom op og får sat teltene op og får anlagt til bålplads og sådan noget. Når Finn rækker ud efter sine ting op ved vognen, tager Werner den og siger, hold, sæt dig ned, for pokker, det skal ikke hedde sig. Sæt dig her, og så lige om lidt, så er der lejr fuldstændig. Og jeg tænkte på, herr Ravn, Ja. vi er ikke så langt fra kysten, og der er glimrende steder at fange hornfisk hernede. Og jeg har taget en ekstra fiskestang med, hvis de kunne have lyst til, og måske, eller du kunne have lyst til, Hugo, fordi vi synes, så kan du få noget fisk. Det var dejligt, ikke? Det lyder dejligt, hvis du vil gå ud og fange en fisk. Ja, men måske om de overhovedet fisker selv. Så kunne du tage med på fisketur? Og ikke andet, de skal se bugten hernede. Den er mageløs. Jeg vil meget gerne ud og se. Ja, selvfølgelig. Godt. Og så ikke pege med den der. Du, ned i jorden. Den er ikke lat. Stræk jer helt tilbage. Den er helt vildt lat. Jamen, shit. Puk. Det var tæt på. Okay, det kan godt være, at vi skulle lave træningsseance. I må hygge jer. Ja, og i lige måde. Og så bare helt ned i gear. Nyd naturen. Jeg er helt nede i gear. Okay. Dine skuldre er helt op i dine ører. Ups. Ja. Werner vil gerne tage med Hugo Ravn ud af fiske. Jeg tror Hugo er sådan lidt for meget ude i midten af ingenting til rigtig at kunne. Han er lidt for bevidst om, hvor meget det er dig, der kører vognen, til egentlig at ville have sagt nej, fordi ellers så er Hugo ikke et typen, der nødvendigvis finder særlig glæde i naturen. Jeg tror Werner har kastet hans fiskestang an og sådan ligesom fundet 2 sten og sat ned imellem. Og så står han ligesom med sin egen fiskestang og holder øje med Hugo en gang imellem, lige sådan skubber til den. Hugo sidder demonstrativt på en sten med en bog. Det smager skønt, hvis man bærer det med smør. Hør, når dig og Holm har været på eventyr, har I så også skulle leve af landet på den her måde?
Nej, vi plejer som regel at finde et sted ude i... Ja, naturligvis. Der er jo også masser af åbne døre. Meget. Var han meget begavet som barn siden 8 år? Altså, jeg kan jo godt se det på ham. Han er jo ekstremt begavet. Han er så klog og så dygtig. Og han siger så mange ting, som jeg aldrig har tænkt på. Og han er... nogle gange, hvis man har svært ved noget, så er han der bare med det samme til at hjælpe en. Og ved du hvad? Selvom det ikke er alting, han er god til, så kommer han og vil have min hjælp. Og så føler jeg, at jeg bliver helt vildt god, og jeg kan byde ind sammen med ham. Ja. Det er ligesom om, at når Finn er her, så bliver alle spillet bedre. Det er jeg glad for at høre, at du har det sådan. Finn er meget dygtig og meget talentfuld. Giv mig et manipulation til at se, hvor... Werner, prøver ikke at manipulere. Okay. Ja. Så bare et inspiration. Ja. Han var en enormt dygtig dreng. Ja. Han havde faktisk... Jeg tror, at han var... Ja, det var vel 8 år, hvor vi mødte hinanden. Men jeg så straks hans talent, og man skal jo gerne tage dem i lære ungt, ikke? Jo yngre man er, jo hurtigere tager man til sig, og der suger han jo som en svamp fra det hav, der er detektivfaget. Ja, og med en mester som dig. Forstår der sker der et eller andet her. Werner vil gerne gå op i Vigilance. På advantage. Ja. Tag en undskyld, Vigilance Advantage. Yes. Det her er jo efteråret, der har givet efter for vinteren. Sneen er begyndt at lægge sig, og der er ikke grønt at finde, medmindre det er nåletræer. I har kørt nedad sådan, og bevæget jer hen over de jyske marker, forbi nogle af de store byer. Og, vinteren er tung allerede nu, og sneen er så småt begyndt at falde fra skyerne. Finn? Finn bruger turen på egentlig at forsøge at slappe af, men der er klik fra armbrysten, og der er sneen, der knæer. Og der er ting, der rammer roden, og der er mange forskellige stemmer. Der er høje råb. Der er den måde, som Hugo sådan stikker på sine fingre og bladrer i bogen, som han havde glemt, hvor meget han havde svært ved at abstrahere fra, men som han ved, han ikke må kommentere på. Der er lyde hele tiden, og han prøver egentlig bare at bruge tiden på at fokusere på, hvilke lyde, der kommer fra hvem. For det virker til at være det vigtigste lige nu. Det virker til at vide, hvor man har alle på samme tid. Så jeg vil også gerne tage i Vigilance. Han sidder bare og mærker efter, hvor alle er. Helt sikkert. Hugo sidder og bladrer småklukker lidt en gang imellem. Og nynner lidt for sig selv. Der er mange forskellige lyde. Specielt lyden af når hans handsker lige skraber mod bladsiden, efter han har slikket på den. Og du kan ikke lade være med at tænke på, hvor mange gange han har slikket på den handske, inden han sådan har... Sindssygt mange bakterier på den måde, fordi det er jo heller ikke, fordi vi støver papirerne af. Ja. I tager igennem det her landskab, og snart så begynder I at ride ned i en dal. Det vil jeg være hen imod aften, den sidste dag, inden I formentlig vil nå Danevirke. Det er ligesom, at et tågeslør har lagt sig ind i skoven. Mosekonen kunne næsten synes at have brygget, hvis det ikke var midtvinter. Det tager bare lang tid at komme igennem. Lige pludselig så åbner skoven sig op. Og efter at have sovet i kareten eller i teltet en nat, så er det en fantastisk dejlig fornemmelse at se en lille by, hvor der er en kro. I kan næsten mærke
varmen fra kroen allerede. Eller I kan mærke varmen fra kroen. Som I kører ind igennem skoven, så er der varmere her. Det er ikke sådan det samme kolde greb af vinter, men lidt mere en fornemmelse af tidlig forår, måske. Der er den der duft i luften. Den der duft. Det første varme bølge af vind fra foråret. Lige her, midt i slut november. Er der knopper på træerne? Er der noget sådan... Giv mig Jeg kan et se- observation. Yes. Det gør jeg. En succes. Ja, der er faktisk sådan lidt blade på træerne. Og du kan se, da du kigger ud, så lægger du mærke til et ret normalt syn. Men så alligevel ikke. Kvæget går ud. Det er fedt. Stort. Det er der som ikke noget underligt i, men det er mærkeligt, at det er ude på den her tid af året. Har det sådan været en gradvis fornemmelse, at vi er kommet længere, det er blevet varmere og varmere, eller er det bare lige pludselig? Det er først lige pludselig, at I har lagt mærke til det i hvert fald. Hvis det har været gradvist, så har det været meget hurtigt gradvist. Ligger det giver Hugo og sidder han stadig og læser sin bog? Han har taget ned og kigger ud lidt på samme måde som jeg. Han har rynket bryn. Vinteren indtræffer sent sydpå. Det er da Det herligt. her, det er mærkeligt. Ja. Nå, nej, det bliver... Jo længere sydpå man kommer, jo varmere bliver det. Ja, jamen, Så vi er langt stadig i sydpå Danmark. er vi jo heller ikke. Nå, jamen... Man skal meget langt sydpå, Werner, før at der vil være forår nu. Generalen har ret. Det er Tak. besynderligt. Men uanset hvad, så om der er en lille lomme af varme eller videre, så Men det kan tænker jeg, at det vil være et udmærket sted at slå lejr. men det kan jo ikke det kan jo ikke lade sig gøre. Nå, jo, lad så gøre. Det er da hyggeligt. Men Jeg tror ikke, vi skal slå lejr her. ja, vi har jo oplevet... et andet sted, hvor der lige pludselig føltes forårsagtigt, ikke? Ja. Vice versa. Hold ind her. Ved du hvad, Hugo Ravn, det er bedst, at jeg tror simpelthen, det er bedst, vi fortsætter. Så vi kan komme så hurtigt som muligt ned til kongen. Altså, den skal jeg lige forstå. Der er en kro her. Ja. Det er ved at være tid til, at vi holder karetten ind. Vi kunne. Og i stedet for at holde her og holde karetten ind og tage en nat på en kro, for så derefter at køre ned. Vi kan ikke, så vil du køre hele natten for at nå til dagene virke Er du ikke det, tidligere, Werner? Eller? eller Jo, midt om natten, midt november. altså, Bælragende det mørker. kan også bare være herligt lun. Det der... Herre Ravn er ikke bekymret. Eller undskyld, Hugo er ikke bekymret. Så måske vi bare skal... Altså, jeg skal ikke gøre mig klog på, hvad det er, I har oplevet, men vejret er sjældent fjenden. Ja, det har vi trods alt ikke oplevet. Finn, hvad tænker du? Ja, hvad tænker du, Finn? Ja, hvad tænker du, Finn? Jeg tænker noget, og det som jeg tænker er at der er noget godt i varme, men også noget godt i at være hurtig. Det er jo Finn. fordele og ulemper. Finn. Gode pointer. Tag et valg. Ja, tag et valg, Finn. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Jeg ved ikke, hvad der er bedst at gøre. Type indånding. Ja, jamen, jeg er helt Type rolig. indånding. Vi slår lege. Godt. Okay, men så Ja, skal vi i analyser hvert os. fald lige være opmærksom, ikke? Jo, det skal vi. Det er et godt kompromis. Meget opmærksom. Og så går vi rigtig i gang med at lære dig at bruge den armbrust. Inde på Okay. krogen. Ja, nej, inde på Og vi værelset. kan gøre det udenfor. Vi kan gøre det på et værelse. Fik en ved siden af, bare den samme spids, der... til Finns værelse. Det er uden at bruge pile. Som I træder ud af vognen, så ser I en stor flok drenge, der tonser rundt og kaster snebolde på hinanden.
De har... Der er sne. Der er sne. Der er ikke lige så meget, men der er sne. Mm. De griner højt og har det sjovt. Giv mig et observation eller vigilance. Ja, du får observation. Knæk. Wow. 1 succes. Fra vinduerne kan du se en flok piger stå og se ned på drengene med mørke øjne. Med Altså mørke? ikke bare et mørkt blik i øjnene. Mm. Okay. Der foregår et eller andet. Altså, alt. Nej, de ser kede ud af det. Ja. Skulle vi lige spørge de her drenge, om det her vejr bare lige pludselig er sket, eller? Ja. Vil du gøre det, Finn? Farlig Det plejer masse du at være forstyr god for til. vejret. Det er jo ikke normalt. Jamen, jeg Det er kan du da godt selvfølgelig. spørge den. Hvis det er. Du må gerne spørge drengene om vejret. Jamen, det gør jeg. Finn går hen til gruppen. Undskyld, hvis jeg lige kan bryde ind i jeres det ser sjovt ud, men hvis jeg lige kan få jer til at stoppe bare et øjeblik. Tag den! Nej, okay. Han er på de andre tøj! Hey, læg den der fra dig! Jeg brækker dine fingre! Nej, Han giver slip, og bolden falder bare ned. jeg vil gerne lige stille jer et par spørgsmål. Hvis Han vil stille jer et par spørgsmål. Ja, det vil jeg skal nok... tak. Vel tak. Effektivt. Hej. Hej! Sikke et dejligt vejr. Ja? Hvor længe har det været så godt vejr herude ved jer, hvis jeg må spørge om det? Der er kun 7. Ja, det var ikke det, jeg spurgte om. Der er den her plet af dejligt vejr midt i sneen. Det er lidt underligt, synes du ikke det? Jo. Er du ked af det? Nej. Jeg vil bare vide, om har det altid været sådan her? Nej. Godt vejr midt i sneen. Ja, nogle gange. Okay. Tit. Okay. Tak skal du have. Hvad hedder du? Frederik. Hej, Frederik. Jeg hedder Finn. Hej, ven. Jeg er meget ked af, at du blev bange. Det var fordi, at jeg blev bange for jer, fordi I var så gode til at slås med sne. Giv mig et inspiration. Ja, den tror jeg skulle lige, vi pusher. Ja. 2 succeser. Wow. Ja, vi er meget gode til det der med at kaste med sne. Jeg blev virkelig bange. Det kan jeg godt forstå. Det er også nogle gange, så putter Søren, han putter sten i. Det skal man også passe på med. Gud, nej, det må han slet ikke gøre. Nej, men han er også... Det er også heller ikke så tit, han må være med. Hvorfor Så ikke? skal han sidde inde sammen med pigerne. Jeg synes, alle må være med. Pigerne må ikke være med. Hvorfor ikke? Det siger de voksne. Det siger de voksne. Ja, pigerne må ikke være med. Okay. Jamen, hvad... Det er kun drenge. Alf kommer over. Lad mig lige. Lad mig lige. Okay. Der er et andet univers, hvor der er en dreng, der sidder og så... 7 år gammel nok til at lære det. Jamen, hvad siger de voksne? Hvorfor siger de ikke må være med? De siger, at de må ikke være med, fordi at nu, så kan det være, at de forsvinder. Og så kan det være, at de skal være indenfor, specielt når det er mørkt og sådan noget. Så kan det være, de forsvinder, men så kommer de plejer at komme tilbage igen, så er de mærkelige. Så det er okay, så skal man bare lige Nå. sådan. Hvem er forsvundet og kommet tilbage igen? Nogle af pigerne. Kan du give mig et navn på en af dem? Eller pege dem ud? Ja, det kan jeg godt. Ej, hvor fedt. Nu? Gerne. Nu? Ja. Så Oda er kommet, har været væk og er kommet tilbage. Og Sofie var væk og kom tilbage. Så er der nogle af de store piger. Den kan jeg ikke huske navnet på. Okay. Jamen, tusind tak, Frederik. Og nu hvor det ikke er så hyggeligt mere, må jeg så lige prøve at spørge dig en gang til. Kan du huske,
hvornår der startede med at være så godt vejr. Jeg er kun 7. Ja, okay, ved du hvad, tak for snakken, Frederik. Finn går væk fra den, før de begynder at slås igen. De går til den ret hurtigt derefter. Så var han mega bange for os. Det var derfor den voksne, han blev vred, fordi han blev bange for os. Finn får et ubehageligt flashback til barndommen med, altså, hvor han er bange for os, med der er snibboldkamp. Okay. Når pigerne forsvinder og kommer tilbage og underlige, det er rigtigt. Mærket arbejde, Finn. Du forstår da virkelig at snakke med børn. Tak. Det er da mærkeligt. Finn får en underlig, hvorfor han ikke blev glad for komplimenten. Hvad hedder det? Du har jo lidt viden omkring skiftninger. Ja. Ja. Lyder det som noget, du kan genkende? Jeg tror, eller? jeg går ind, og så finder jeg et lille værelse til os. Ja. Skal jeg ikke gøre det? Jo. Nu skal jeg tage din taske. Nej, den kan Finn sagtens klare. Tak. Skal jeg gå med nu, eller vil du? Taske selv. Ved du hvad, du kommer bare ind med tasken. Ligesom os andre. Nej, ved du hvad, jeg tager tasken. Så han tager tasken, og så går han ind, mens I begynder at snakke. Han er jo meget nede på jorden. Han er faktisk en helt almindelig mand. Du ved, kan du huske, at du spurgte mig om det der med, hvornår man siger de og dem og sådan noget? Det er sådan, han er lidt en dem. Ej. Jo, det er han altså. Han er på en måde adelig, ikke også? Okay, det virker underligt, at pigerne forsvinder. Det så... Ja, til dit spørgsmål. Jeg blev taget en del yngre. Okay. Ja, Hvor gammel var du? Det ved jeg ikke. Okay. Jeg ved faktisk stadig ikke, hvor gammel jeg er. Ja. Men nogle af de store piger er også forsvundet. Og det sker i mørket, blev der sagt. Ja. Og han er kun 7, så han kan ikke huske, om der har været det her vejr længe. Nej. Men du sagde, at han sagde, at sådan var det nogle gange. Ja. Det er Eon kongen. Nej. Jo. Men det var jo Okay. det, Eon kongen gjorde sidst. Ja, det er jo Eon kongen igen. Men jeg tror I ikke mere, måske vi skal være bekymret for hesten? Hesten? Vi står midt i en stor, smuk, dejlig forårsplet inde i ingenting. Det virker lidt som det, som hesten kunne finde ud af, ikke? Eller er det bare mig, der sådan associerer det? Er hesten ikke stadig der, hvor vi... Nå, nej. Nej, det er ikke. Nej. Nå, nej. Nej, hesten er fri. Ja. Ja. Kan du Hvad mærke nu den i hvis... nærheden? Prøv Kan at du- Hvis du lytter rigtig Så godt. de går, og så bliver de underlige. Ja. Kommer tilbage. Det lyder som noget, vi nok desværre ikke har tid til, fordi vi skal videre. Men nu har vi i hvert fald set, at vi kan komme tilbage og løse den her senere. Men der er jo folk, der forsvinder. Vi bliver der nødt til at gøre et eller andet. Okay. Så skal vi bare lige have sagt, skal vi bare lige overbevise Hugo om, at vi skal gøre det. Jamen altså, hvad er vores plan med Hugo? Er Skal det han ikke vide, hans- at der findes væsener? Jo, bliv ved med at... Altså, Og hvis send ham kongen væk. siger, at der er et spøgelse, der går og plager nede ved soldaterne, Nå, men det er heller ikke fordi, at jeg har lyst til at holde det hemmeligt for ham. så lad os lade være med det. Nu synes jeg, vi skal koncentrere os om det her først, men Ja. Hugo er efter håndværkeren, ikke? Mm. Jo. Og han er morder. Seriemorder. Ja. Der må være nogle ofre, som vi... Altså, jeg kan jo prøve at snakke med nogle af hans ofre. Hvad er det? Nå, ja. Altså, Du kan Jamen, jo, ligesom nede på Glücksburg. Og der skal du ikke have en eller anden sådan form for kontakt til nogen af dem. Du kan bare snakke med, hvem end du forestiller dig. Eller? det er nemmere, hvis jeg har en kontakt til Ja. dem. Men altså, vi kan jo prøve. Aha. Jeg siger bare, at det Jeg er troede, du også ville koncentrere dig om det her nu. Jamen, det vil jeg også gerne. Jeg siger bare, at det også er en... Det er noget, vi kan gøre, mens vi er her, så vi ikke behøver at komme så hurtigt videre. Fordi så bliver herr Ravn, Hugo, måske ikke så utålmodig, hvis Alf nu kan løse det herfra. Og det kan være, at Hugo så kan blive overbevist, hvis han nu kan se det selv. At der... det er en Findes spøgelser. glimrende idé. Hvis I ikke har en slagplan, så gør jeg lige ind og giver ham en pitch på det. Men jeg har bare brug for at høre, om det er... Om du synes, det er en god idé, Finn. Om jeg synes, det er en god idé. Mm. Ja. Altså, han er jo ligesom din Far. mentor.
Han er ikke min far. Nej, ligesom. Nej, det ved man ikke. Det er en svær... Sådan, det er også lige meget. Jamen, jeg synes, at... jeg har det som om, det her det ikke har noget med det at gøre, så jeg vil også være bange for, at det var spild af tid, men det kunne vi jo gøre, når vi kom derned, fordi der er du også tættere på... Der ved vi, der er nogen, der er slået ihjel. Det er bare, hvis vi skulle overbevise ham nu om, at der fandtes. Det er jo ikke den eneste måde at overbevise ham på. Nej, det er det på er en det måde, ikke. som vi kan Så jeg synes personligt, at det er en fremragende idé. Men Hugo er... hvis man... Han har ikke mange sådan fejl i sin personlighed, men hvis man sådan skulle pege på et ømt punkt, er det måske, hvis nogen tager... Hvis han føler, at du tager opgaven med at finde morderen fra ham. Det tror jeg tror, det vil være svært at overbevise ham om, at det skulle du gøre, i stedet for ham. Kan du så ikke bare lade ham kigge i kuglen? Eller holde den for ham? Jamen nu, det er ikke... Skærmtid. Nu skal man... iPad. Lige præcis, det er ikke noget, alle kan. Det er noget, jeg kan. Men det er bare lige det aspekt af det, jeg tror, han vil blive træt af. Jamen, ja, okay. Det er bare hvis... Er problemet, at du har også lyst til at blive her, men du er lidt bange for, hvad nu Hugo, han er jo så professionel, for fanden. At han gerne bare vil afsted. Men der håndværker går jo ingen steder. Så hvis vi nu skulle blive her, det er det, der er problemet, ikke? Godt. Men hvis vi så Hver, der går hen til vognen og trækker hjulet ud og destruerer det mod en sten. Det var måske lidt over... Det kommer over til at tage et par dage og lave et nyt. Og det er jeg sikker på. Så håber jeg, det er meningen, at nu stiger det var måske lidt overilet, Werner, men ja. Nogle gange skal man også tænke hurtigt. Hvad skal vi sige, der skete? Hvordan skete det? Jamen, vi kørte over et hul. Men han var der, da vi kørte! Ej, men da jeg skulle have den på plads herhenne, så jeg kunne ikke, det så jeg ikke. Så Måske bare kan få et par søm. Nej, Frederik, du så ingenting! Nej, det gjorde jeg ikke. Altså, nu har vi da i hvert fald taget en beslutning. Nu skal vi lige være her lidt. Men vi er nødt til at sige til Hugo, at der findes væsener, og det fedeste vil være at vise ham et. Er der nogen, vi er på god fod med? Væsener, som vi har taget med. Nej, vi har ikke taget nogen med, jo. Men måske, kan vi starte med bare at snakke med ham om det? Altså, okay. han er ikke god til nye indtryk eller nye ting, som han ikke synes, der er rigtigt. Det kan være mig og Werner skal snakke med ham om det. Ja. I må gerne være der. Jeg har det bare som om, til at stole meget på os. jeg har det som om, han lytter meget. Han siger meget, at jeg er rigtig god til mange ting. Ja, det siger han til rigtig mange Siger han mennesker. det til dig? Ved du hvad? Det er faktisk rigtigt. Han er god til lige at se, hvad kan du? Han er god til at give komplimenter, faktisk. Ja, det er han det er han meget enormt god til. Ja, Alf det må kigger man sige. kun på Finn. Godt, lad os gå Finn ser super forvirret. Okay, så I forklarer ham det? Ja, Ja. I må gerne være der. Nå, vi kan også gå med, Alf. Ja, så lad os da gå med. Altså. Nå, I træder ind i kroen. Der er masser af mennesker, som sidder tæt sammen og snakker. Som I går ind, er det tydeligt, at der ligesom er en flok, der er meget intenst i gang med at fylde sig med alkohol. De ler højt, de slår sig sådan lidt for sjov med hinanden. Og så er der nogen, der er lidt mere duknakket og sidder og snakker tæt. En flok af drengebørn løber rundt og boldrer sig med hinanden. Og så i et hjørne sidder der nogle piger, ikke ret langt fra deres forældre, og snakker lidt sammen og leger med nogle dukker. Eller det vil sige, dukkerne ligger foran dem. Så bemærker I også, at over i krogen, der sidder et kendt ansigt. Hun ser hærget ud. Hun ser forvirret ud. Hun ser meget, meget mindre ordentligt klædt på, end da I så hende sidst. Katrine Nielsdatter sidder i hjørnet. Og ja. Werner kommer ind med et ødelagt hjul. Det må det må ikke. Okay. Det her det er rigtig, rigtig dårligt for min historik. Skal jeg tage den? Det er tungt. Finn står med det ødelagte hjul nu. Det kan...
Skal vi snakke med hende Vi først? må nok sige hej. Ja, Øh, det vil være underligt. hvad hedder det? Det skal også siges, at Hugo står oppe i baren og er ved at snakke med nogle af fulderækkerne. Vi går over til Hugo. I snakker med Katrine. Ja. Jeps. Jeg sætter bare det der her. Det virker ikke, Det som kan om være, du har lyst kan til du at ikke snakke lige med tage det med Katrine? hen til Katrine? Jo. Det kan være, hun kan hjælpe. Okay. Så, Jeg vil gerne rulle det. hvem går hvorhen sagde? Vi to godt. Mændene godt. Altså, Ja. Går op til Hugo. Sorry. Ja. Men de, Jeg er en mand, jeg er ikke en dreng. Jeg ved det ikke. dem, der er middle-aged og over. Ja. Nå, vi går til Katrine, Alf og Finn. Yes. I kommer hen til Hugo, der står, og han er ved at snakke med en krofatter. En lille mand med... Skal vi have den her? Sådan en lille rund mand med meget sådan plettet forklæde, og så meget små sådan... bekymrede øjne, kan man næsten sige, som han ellers står og griner med Hugo. Ja, det er rigtigt. Det er mig. Da første gang, jeg var på tur, tror jeg i virkeligheden, at det var sidste gang, folk spurgte mig på den måde. Der er mange af hans samtaler, der starter sådan. Jeg hørte fra din kammerat herovre, at det er sket af flere omgange. Ja. De herrer. Ja, finder du ud af noget, Hugo? Ja. Jeg finder ud af, at der er en tendens, og det er jo næsten skæbnen, der har kaldt os hertil. Jeg tør ikke sige for meget. Og kommer tilbage. Hvad? At der er piger, der forsvinder og kommer tilbage igen og er mærkeligt. Er det det, du har fundet ud af? For det har vi også fundet ud af. Glimrende, Ja. herre general. Du er så sandelig startet med et skridt foran. Og det var faktisk Men fedt, det er der fandt heldigt, ud af at det. jeg Lad er nu, to. lad For jeg har fundet ud af, at der her i byen er det ikke bare børnene, der forsvinder. Pigebørn forsvinder og kommer tilbage. Drengebørn bliver der ikke rørt ved. Men voksne i alle aldre forsvinder og kommer aldrig tilbage. Det er yderst interessant. Ikke nok med det. Det virker også til, at de her i byen er holdt op med at bruge deres kirke. Og der er flyttet et kollektiv af kunstnere ind længere nede i byen, i det gamle teglværk. Ja, de kalder det for teglværket. En form for kunstnerkollektiv. Det kan man have en fandens ballade med sådan Ja, noget. det kan man. Ja, Det det er s- kun kvinder, der er derinde. Så Men er det sket, altså er forsvindingerne sket efter, de er flyttet ind, eller hvad? ja, så langt er jeg ikke nået endnu. Men, Det er ikke vi er glimrende. lige ved- Så du kunne måske være interesseret i at blive her og finde ud af, hvad der er sket. forsvindinger ved teglværk. Eller... Ja, Ja. det vil nok være udmærket. Så at du vi- vil ikke have brug for nogen alternativ grund til at blive hængende. Nej, altså Nej. umiddelbart tænker jeg, at vi kan klare det her rimelig hurtigt. Det går nok Det stærkt, tror jeg også. ja. Og i den forbindelse, Ja. så er der noget, vi gerne lige vil snakke med dig om. Jeps. Der er nemlig... Ja, men det gør jeg, tænker jeg. Sket du er det? der. Nej, det er godt. Kan vi lige gå væk fra baren her, lige måske hen i et hjørne, noget? Skal jeg gå med? Ja, Okay. men du Tak men for jeg snakken, fører Johan. ordet. Sikke, vi tales Kom ved. tilbage. Tak, Johannes. Nå. Selv, tak. Det bud, der er blevet sendt til dig fra kongen. Hvordan var ordlyden i det? Hvordan har han bare skrevet, vi tror håndværkerne har kommet ned og hjælp, eller skrev Store han træk flere ting? har han brug for hjælp med at afklare morderen. Andre informationer, han der stikker ud. Her general, jeg er ikke tankelæser, Nej, undskyld. Det, selvom der er mange, der tror det. Fordi du render det ud sådan der, Ja. normalt. Hvis, Men jeg skal nok have lidt flere lidt, han skal informationer. have mere, du skal sige det mere. Herre så man Humaun, forstår jeg det. kommer til at sige nogle ting nu, som måske bliver svære at tro på, men de er desto mindre sande. Jeg tror, jeg er med på, hvad det er, du vil til at sige. Ja. Du vil snakke med mig om overnaturlig stats.
Ja, Ja. Han er altså og det en tror læser. du ikke på. Nej, det tror jeg ikke på. Altså, nu skal du ikke se så overrasket ud. Altså, det er det eneste, jeg snakkede om. Hver gang jeg ville sende mig væk, er det, I ville Jeg snakke ved om. det godt, men... Jeg tager ikke en mesterdetektiv og regner det ud. Her Hugo Havn. Så du ved godt, at der findes trolde og nisser og Nej. alfer. Jeg må ærligt indrømme, at jeg er en smule skeptisk. Ja, nå, det er vi ikke, Ja. og det er vi af den grund, Ja. at vi har noget, der hedder synet. Ja. Det har vi alle sammen på instituttet. Mm-hmm. Du- Nej, Vi har nu skal du lige lade mig snakke færdig. Jeg har Jeg er ikke trods stoppet alt dig. Jeg har ikke general. nu vel. Beklager. Om forladelse. Jeg er general. De ting, vi undersøger på instituttet, de er overnaturlige. Og de ting, vi har oplevet, har været overnaturlige. Den lindorm, vi snakkede om, det var en kæmpe stor slange, der kunne tale. Han havde 2 arme. Hugo, det findes. Altså, der er ikke noget... Der er faktisk ikke nogen diskussion omkring det. Og kongen virker til at tro, at håndværkeren har en overnaturlig forbindelse til noget. Og derfor har han tilkaldt os. Ellers vil han faktisk slet ikke tilkalde os. Nej. Tvivler du kongen? Vi fangede et spøgelse for ham. På Glücksburg. Ja. Jeg er så glad for, at du forstår. Jeg var virkelig nervøs for, at det ville blive presset, det her. Jeg er meget i tvivl om han forstår. Det hedder søndagsbørn. Når man kan se væsenet. Jeg er Vi vokset vil op. gerne prøve at vise dig et væsen, hvis vi kan finde et. Men de skal selv beslutte sig for det, ellers så skal man ligesom have oplevet noget med dem. Ja. Ja. Du skal bare vide, det er okay, du ikke tror på det, men vi kommer til at undersøge de her ting med det udgangspunkt, at de højst sandsynligt er overnaturlige. Mm. Må jeg sige noget igen? Ja, selvfølgelig. Naturligvis. Ja, okay. Det lyder vældig alternativt. Ja. Og jeg vil naturligvis støtte i den kapacitet, jeg kan. Jeg tror, hvis det er okay med generalen, at jeg vil lægge mine undersøgelser i en lidt mere jordisk retning. Ja. Jeg er sikker på, at vi kan finde et sted, hvor vi kan mødes, og jeg vil meget gerne møde en af de her væsener, hvis I kan præsentere Men mig det for er dem. måske- Det lyder vældig spændende. Og jeg håber, at I ikke tager det mig ilde op, hvis jeg er en smule skeptisk. Nej. Hugo, nu skal du høre her. Det er jo der, hvor vores samarbejde bliver helt perfekt. Du Ja. kan lave alle dine undersøgelser og fortælle os, hvad du finder ud af, og så laver vi alle vores undersøgelser og fortæller dig, hvad vi finder ud af. Glimrende. Ja. Glimrende. Og så en lille smule venskabelig samarbejde eller konkurrence måske. Se, hvem der finder den først. Ja. Jamen, det bliver jo nok Finn. Hvem skal være på dit hold, så? Det kunne enten være mig og Finn. Ja. Eller også. Okay. Nej. Nej, det er 2 Jeg tror, detektiver. Det er snyd. Jeg tror også, det er bedst søndagsbørnene er sammen. Tror du ikke det? Det er 4 mod 1. Nej, Nå jo, men den stjernedetektiv. det kan Altså, vi du kan da sagtens. sagtens vinde over en Kan vi gruppe på sagtens. 4. Det kan vi sagtens, hvis det er det, vi siger. Okay, hvad skal vi vide om? Hvad vil I gerne vide? Jamen, okay. Jeg satte som en kniv. Ja. Og Det er en færm kniv. den er God, flot. Skarp. Har tjent mig vel. Simpelthen. Ja. Hvad kan jeg... Jeg kunne satse... hvad med... 10 kroner. Oh! Til hver. Jeg havde tænkt til puljen. Ja, okay. Jo, den tager vi. Den tager vi. Det er også en dyr kniv, så. Det er jo det. Det er jo det. Ja. Jamen, I kan få min general... Hvad hedder det? Medalje? Medalje? Ja. Jamen, generelt, det kan vi da ikke tage fra dig. Ja, det Det er altså, går prøv at helt høre, jeg har medaljer, man ikke har vundet, det er jo fuldstændig ligegyldigt. Om så kunne man jo gå og lade som om.
er selvfølgelig rigtigt. Så kunne jeg jo påstå, at jeg var general, hvor jeg havde fået den. Nå. Det er ikke en god idé. Anyway. Nej, ved du hvad? Mit hår. Ja. Jeg putter mit hår i puljen. Hvad? Ja. Det er jeg altså ikke sikker på, at jeg har lyst til at vinde. Jeg ved ikke, hvad jeg skal putte i puljen. Det er så fint, det er lige meget. Okay. Jeg har aldrig I været mellemtiden før. er I gået ned til Katrine. Ja. Hun sidder alene ved et bord. Der er en kop med vand, som hun sidder og kigger ned i. Katrine? Finn vil gerne stille hjulet fra sig op ad væggen. Katrine? Ja. Hej. Kan du huske os? Op fra Vadkærskov? Ja. Alf. Og det er Finn. Jeg tror, det mest jeg snakkede om. Ja. Det var jeg op fra... Det var jer, der fandt ud. Hun tager fat i kraven på den, der står nærmest. Det er nok mig. Ja. Og sådan hiver den ned. Du bliver nødt til at hjælpe mig med at finde hende. Du bliver nødt til at hjælpe mig. De har taget hende. Jeg ved ikke, hvor hun er. De har taget hende. Jeg ved ikke, hvor... De bliver nødt til at... Ja, jeg forstår. Hun giver slip på dig og sætter sig sådan lidt tilbage. På din krave er der sådan blod fra hendes hænder. Du kan se, at hendes negle er sådan helt inde, og der er jord hele vejen op. Katrine, hvad er der sket? Hvornår så du hende sidst? Katrine? Katrine, hvornår så du sidst Nicoline? Hvem er du? Jeg hedder Finn Holm. Jeg er detektiv. Hvornår så du sidst Nicoline? Nicoline? Du bliver nødt til at hjælpe mig med at finde hende. Ja, det vil jeg. De har taget hende. Hvor? Jeg ved ikke, hvor... Hvornår? De har på det. Hvornår? Jeg vil gerne sætte mig over for hende. Og så vil jeg gerne prøve at tage hendes hånd lige så stille. Mm. Og Finn, vil du ikke finde mig noget vand? Nej, hun sad med et glas vand, ikke? Mm. Jeg vil gerne tage min noget klæde og dyppe det i vandet og bare begynde at vaske hendes hænder, hendes fingre lige så stille. Hun sidder ligesom og gør det nogle gange, så rykker hun en lille smule op, kigger på jer. Der er glimt af genkendelse, som så begynder sådan lige så stille at lukke ned igen. Er der noget særligt, der ser anderledes ud ved, hvordan hun ser ud? Jamen, hun er ikke længere i sin stuepigeuniform. Det er jo den eneste, jeg har set. Hun er i rejseklæder. Ligner en, der på en eller anden måde kunne være på vej igennem landet. Giv mig et investigation. Kan jeg hjælpe? Hvordan? Ja, ikke, nej, du det kigger er bare... Hvad gør du? Jeg kigger på hende. Jeg bruger, at hun ikke kigger på mig, til at kigge meget tæt på hende, uden at det er upassende, hun beder mig om at gå. Okay. Kan det, at jeg vasker hendes hænder og prøver at berolige hende, kan det hjælpe Finn til ligesom at få et ordentligt kig på hende? Nej. Okay, det så kan det gør du bare. Du må ikke hjælpe mig. Du kan bare. Damn. Det var mange terninger med 0 succeser. Så pusher vi. Yeah, Finn Pushet Holm. meget. Wow. Oh Ingen my verdens god. succeser. Mere. Ingen succeser. Holy shit. Finn bliver håbløs. Han prøver igen, men han ved nok på, altså allerede fra starten af, at han går ind til det med tanker om, jeg kommer alligevel ikke til at finde noget. Det sidder ligesom i hovedet på dig. Du kigger på hende, og du bemærker sådan en lille... Du kigger væk fra hende, og sidder sådan lidt, indtil du sådan... det er også irriterende, det her med altså sådan duften af fra hendes brød. Kigger op, der er ikke noget brød på bordet. Kigger rundt,
Der er ikke noget brød i området. Men det er heller ikke brød. Det er mere duften af mel eller korn. Eller hun dufter af høst. Eller sådan. Du kan også se, at sådan, hun har sådan nogle små pletter i enden af hendes tøj. Noget, der måske kunne være maling, eller farve, eller blomster, støv, eller sådan et eller andet. Ja. Katrine. Ja, hun responderer mest bare på ord. Teglværket. Hovedet rykker en lille smule op. Har du været ved teglværket? De har hende. Ja. De har hende, du bliver nødt til. På teglværket? De vil tage. Hun bliver... Måske vi skulle tage til teglværket. Ja, jeg vil gerne lige spørge nogen, om hun har et sted at være. Ja. Jeg tror ikke, hun kan respondere. Jeg tror, jeg bliver nødt til at spørge. Ligner det, der er nogen, der sidder og sådan og holder øje med det, eller at der bare er en eller anden form for... Vigilance. Der er ikke nogen fra, men det gør det egentlig. Ingen succeser. Du kan ikke se, der er nogen, der kigger. Men der stod et glas vand på bordet foran hende. Og hun har næppe hentet det selv i den her tilstand. Jeg tror, der er nogen, der holder øje med, der har hende. Ja. Jeg er bare bekymret for hende. Lad os sørge for at få Lucie her, så kan vi tjekke til hende, når vi kommer tilbage. Ser hun ud, som om hun er kommet til skade, bare sådan, når jeg kigger på hende? Ser hun ud, som om hun har ondt nogle steder? Der er noget, der er brækket, et eller andet? Ikke umiddelbart. Altså, hun har ikke Det virker, nogen som om det er tydelige... hun har ikke sådan på den måde tydelige Der er ikke et sted, hvor blå hun bløder, mærker eller blod på tøjet, andet end det, hun havde i hænderne ved neglene. Hendes arme og ben vender den rigtige vej. Ja, altså, så ja, bare sådan ved et overfladisk kig. Okay. Ja. Der må være nogen, der... Må jeg lige... jeg vil gerne bare sådan tage fat i din krave og begynde sådan at skræt i det. Må jeg lige være sikker på, at det ikke er maling? Kan jeg prøve sådan? Det forekommer at være blod. Okay. Undskyld. Det er okay. Lad os gå tilbage til de andre hurtigt. Finn går. Ja, alt følger efter. Okay. I kommer lige op til de andre, som der bliver lagt en medalje og 10 kroner og en kniv i en bunke på et bord. Hvad laver I? Så er det aftalen. Lavet et væddemål, og det er lidt spændende, fordi jeg kan jo godt, det gik rigtig fint. Hugo, han er helt på linje. Han er ikke helt sikker på, at det lige er helt rigtigt det hele, men vi har været enige om at have en professionel uoverensstemmelse. Og en samarbejdsaftale. Ja, lige præcis. Hvor vi konkurrerer mod hinanden om at løse mysteriet først. Hugo, Vent, hvad? Hugo lader ikke til at tro på det overnaturlige. Og det er jo ærgerligt nu, hvor det er sandheden. Men... ja, han tvivler åbenbart på kongens egne ord. Altså, hvilket jo er lidt... Så det vil jeg jo våge påstå, at det du gør, Hugo. Hans Majestæt har altså ikke skrevet til mig Nej, men omkring... han har skrevet det til os. Okay. Så det er alle mod alle Jeg nu, vil eller ikke- hvordan? Nej. Prøv at høre, det der er Det er også mod samarbejdsaftalen... Hugo, Nej. Det der er samarbejdsaftalen, det er, at Hugo, han undersøger på den måde, han gør. Han giver også nogle informationer. Og vi undersøger på den måde, vi gør. Men hvad er væddemålet så? Det var deres idé. Hvem finder først ud af, hvad der er sket? Vedkommende vinder 10 kroner, en medalje og en kniv. Et lille morsomt væddemål. Okay, Ikke jeg vil noget gerne særligt. smide min tinderbox oveni, så. Glimrende. Hvad smider du i, Finn? Jeg er ret glad for mine ting. Nej, du behøver ikke, Finn. Det er okay. Så finder jeg ikke med i væddemål. Jo, men Finn er med på vores hold, ikke også? Eller, vi er jo ikke i hold. Vi samarbejder, men vi Hvem er kan du så på samarbejde hold hver med? for sig. Jamen, jeg er vel på hold med mig selv, hvis du gerne vil være på hold med de andre. Finn bliver bleg. Og sidder et øjeblik.
Undskyld, hvad? Vi bliver jo enige om, at en stjernemester-detektiv sagtens ville kunne klare det her helt alene. Og vi har jo brug for, at det ville være unfair, hvis vi ikke havde sådan en som dig, Finn. Jeg tvivler jo ikke på, at det er fordi, at han kan klare det selv, selvfølgelig. Nej, men det er jo snyd, hvis der er 2 detektiver. Men det handler jo ikke om præference. Jamen, jeg kan da også godt være sammen med Hugo, hvis det er fordi, Det var faktisk overhovedet ikke det, som jeg hentede til. Okay. Lad nu bare Finn vælge. Du skal bare vælge mellem Hugo og os. Nå, okay, bare det. Morten, vil du rulle dig Destiny? Okay, hvad betyder det så? Lige det er Hugo. Ja. Ulige. Jeg må nok hellere hjælpe dem så, når vi ikke har dig. Selvfølgelig gør du det, Finn, ikke? Jeg har også klaret mig længe, inden du kom på mit hold. Jeg tror, jeg kan klare mig lidt igen. Det var godt at høre. Så er der ingen bekymringer. Nej. Det var faktisk alle de bekymringer, jeg havde. Vi lige stillet der. Vi kommer til at ødelægge hjulet til vognen. Det står derovre. Ja. Jeg kørte i et hul, da jeg skulle have kareten om et hjørne. Ja. Klokken var 8:08, og jeg sad oppe i vognen. Der var kun mig i den, og ingen så det ske. Det er hermed noteret. Werner, Jeg tror, vi bare lige er fængslet, for at vi kan komme videre. de gør en glimrende detektiv. Nej. Lad os så aftales at komme i gang. Fuldstændig urelateret. Hugo, må jeg lige tale med dig i 5 minutter? Ja. Så kunne vi da tage en øl. Nå, alene. Gerne med publikum. Okay. Nej, det var sjovt. Jeg øver mig på sarkasme. Ja. Den er der næsten. Ja. Hugo tager dig med udenfor. I står udenfor i mørket. Børnene er ligesom forsvundet. Natten er begyndt at lægge sig, og den lægger sig tungt herude, hvor der ikke er nattelamper. Der er helt mørkt. Giv mig lige et vigilance, Finn. Okay. Det virker da unødvendigt. Så længe det er en observation, så kan du blive lukket. Spooky. 2 succeser. Yes! Så, you back! Han er tilbage. Du går ud, står ligesom med Hugo. Han tager dig om armen og fører dig et lille stykke væk fra kroen. I står sådan, og med lyset fra kroen en lille smule væk, så er månen kommet op. Ja. En stor, rund, sommeragtig måne. Sådan en af de der laver lyse nætter. Ja. Så lyse, at du bemærker, at sneen har lagt sig ovenpå kirketårnet. Taget. Men kirketaget har en mærkelig form. Det har sådan en form, hvor der er ligesom... Det er som om, at den har almindelig... Og så er der noget oven... Så går det op for dig. Det er ikke et tag. Det er træer. Det er træer, der er skudt igennem. Det er ikke sne. Det er hvide blomstrede træer, der er skudt igennem kirketaget. Kan jeg se en hvidtjørn? Du kan se adskillige. For helvede. Hugo står og kigger på dig. Finns blik forsvinder op på det et øjeblik. Finn? Ja. Finn? Ja. Du er her, ikke? Jo. Det var dig, der ville snakke med mig. Det var mig, der ville snakke med dig, så og det jeg giver har mening. lige pludselig lidt højere odds. Lidt mere, jeg skal plage. Det er sjovt med konkurrence, hva'? Finn, er du her for at give dine venner en fordel? I hvad? I at holde mig hen I holder dig hen? med Nej. ligegyldig snak? Nej. Det var fordi, at jeg tænkte, at... jeg ved godt, du ikke tror på noget af alt det her. Nej, ja. Men jeg vil bare lige sige, om du tror på det eller ej. Så kan alt tale med de døde. Jeg tror på, at hun kan tale til de døde. Hun kan tale med de døde. Og hun kan tale, for eksempel, med nogen, som håndværkerne slået ihjel. Med sin krystalkugle. Så det var bare lige for lige at lægge den ud. Okay. Og så tænkte jeg på, om vi skulle holde kontakt. Hvis nu... Pelle? Nej. Nej. Vi hører en...
Og Pelle flyver som en lille komet ned og sætter sig direkte i håret på Hugo Ravn. Hov, nej, Nej, Pelle, det er åndssvagt dyr. Pelle, kom herned. Pelle har sat sig og lavet en rede på uhyggelig kort tid af Hugos meget fine og velslikkede hår, og den lægger sådan sit hoved mod hans pande. Jeg hader den fugl. Pelle, her. Nu. Lige nu. Her. Rul mig en terning, hvis du får en 6'er, adlyder din due. Ej. Den puffer sig op og sætter sig endnu mere til rette. Nå, men så kan du jo starte med at sende ham til mig, hvis der er noget. Jeg vil ikke have duen med. Jeg kan godt prøve at hive ham af dit hår. Og ikke kløerne. Hvor langt var det, du sagde, duer levede? 12 år. I hvert fald. Jeg tror måske 15, for dem, der har det rigtig godt. Han er 5 år tilbage. 5 gode år med os 3. Triven tilbage. Den due så Okay, meget. det var også bare lidt det. Jeg går, mens du skal prøve at have ham af dit hoved. Så Det her betyder ikke, at jeg taber væddemålet. nej. Jeg er ligeglad med vedmålet. Find, gå ind igen. De har hinanden. Du må godt bruge Pelle. Er alting okay? Ja. En øl? Nej tak. Finn, jeg tror, måske vi skylder dig en undskyldning. Det synes som om, vi har misforstået nogle ting her. Hvad? Hvis du gerne vil have mere tid alene med Hugo, så må du sige til. Det er også uretfærdigt, at vi flokkes om ham på den måde. Men vi har jo bare ikke set ham lige så meget som dig. Jeg forstår godt, at hvis du gerne... I har garanteret en masse at snakke om. Og vi er her bare hele tiden. Og det er jeg ked af. Nej, det skal du ikke være ked af, Werner. Jo. Det er okay. Det er helt i orden. Ved du hvad? Jeg prøver at være mere opmærksom på, hvad der sker omkring mig. Og jeg tror, jeg kan se på dig, det er sådan, du har det. Må jeg spørge dig? Du er falkeøje lige der. Må jeg spørge dig om noget, Finn? Ja, Det selvfølgelig. er ud fra det, du har lært mig om at være detektiv. Skal man ikke i starten af et mysterie holde sådan alle muligheder åbne? Skal man ikke? Man kan da ikke bare sådan sige, "Nå, men det tror jeg ikke på er sket." Fordi man, altså, uden at man har beviser for det. Men hvis nu for eksempel nogen sagde til dig, en meteor faldt til jorden og forsvandt igen, vil du så ikke være sådan, jeg tror, vi udelukker den mulighed. Altså, hvis det er sådan, det lyder for ham, ikke? Nej, jeg tror på det meste. Altså, der er ikke noget, der kan overraske mig. Nej, jeg tror fat i noget. Ja. Fordi måske er det os, der skal overveje, om væsener i virkeligheden findes. Nej. Werner, Ja. du er vokset op blandt trolde. Det er da svært. Jeg vil sige det. Men bare hold alle døre åbne. Ja. Jeg har en livlig fantasi. Okay. Det er nemlig det der med at holde alle døre åbne. Det synes jeg ikke, Hugo Ravn gør. Nej. Altså, det er ikke sådan noget propaganda noget, det der har stået i avisen. Det er ikke sådan... Det er Hvad ikke sådan, betyder det? At det er løgn. Altså, hvad? Altså, det skulle være... Altså, kunne det være... Altså, er det noget... Altså, at hvad er løgn? Altså, at det, der har stået om jer i avisen, har været løgn? Løgn. I avisen. Falske nyheder. Hvad tror du selv? Det er en meget sådan... De plejer at citere os ret meget direkte. Ja. Okay. Så han har løst de mysterier. Ja. Okay. Jeg var der. Okay. Jeg så det. Og de har ikke været overnaturlige nogensinde? Nej, det er derfor, jeg også blev meget, meget forskrækket. Okay. Ja. Og I skal tænke på, at jeg troede, jeg var blevet fuldstændig sindssyg, da jeg prøvede det. Altså sådan, det er bare ikke den verden, vi kommer fra. Jeg tror, i det her mysterie i hvert fald, er min tanke lige nu, at jeg synes ikke, han er en spor god samarbejdspartner. Men det kan da godt være, at han bliver det nede i Slesvig, fordi han kender håndværkeren og sådan noget. Men jeg ved altså... Jeg synes faktisk, han er en god samarbejdspartner. Ja, det vil jeg også sige. Ja, Troels. undskyld, det kan du godt lide. ham. Han er da Nej. et venlig menneske og Ja. sådan noget. Men altså, jeg bliver da provokeret Tag lige over, det at tilbage. han ikke stoler på, hvad jeg siger. Ved Men du nu hvad? har I jo også bare delt jer op. Så må I jo løse det, og så overbevise ham. Hvis der er noget, som man tror på i detektivfaget, så er det jo for beviser. Så hvis vi finder ud af, at det er et væsen, der har gjort det her, og Hugo er med, og vi måske er sådan, Hugo, så kan du komme lige ind og være med til at sparke døren ind, når vi siger, at det var dig, der gjorde det.
så får han både den positive oplevelse af, at han er med til at løse det, og at han tror på væsener. Det er en win-win. Det skal jeg lige have igen. Jamen, hvis vi ja, finder ud af noget, der er så det vil sket, være så rigtigt. tager vi ham med til, når vi sådan skal ind og afsløre væsenet eller løse det. Og så har han jo ikke nogen anden grund, end til at tro på det. Og så kommer han til at stå i avisen. Ja. Det er jo en virkelig god idé, Finn. Tak. Jeg synes, det er en rigtig, rigtig god idé, Finn. Ja. Tak. Godt, Du synes ikke, så det Jo, skal vi jeg jo synes, det er en også... god idé. Ej, hvor dejligt. Så lad os gøre det. Jamen, skal vi så ikke Det var sparke hans sgu- røv og skynde os, altså? Nej, hvad? Så Game Masteren havde lige gang i noget. Hvad var den gode idé? Altså, prøv at høre, det her det er en fucking Morten, du må se konkurrence med afsnittet. Hugo Ravn. Ja, glimrende. Ideen Sidder du der er, og spiller Candy Crush? Jeg tror ikke, Morten havde regnet med, at vi lavede konkurrence ud af det her. at vi løser mysteriet, finder ud af, hvad det er, så når vi skal ind og konfrontere væsenet, så tager vi Hugo med, fordi så Klart. har han ikke Ja. anden grund til at tro på det. Yes. Perfekt. Roger. Okay. Okay. Og han sender Pelle, hvis der sker noget. Det har vi aftalt. Så løber vi ned på Perfekt. Tejlgården. Ja, Løber, kan vi ikke sådan Kan vi- gå i hastigt? Åh, Jeg det går løber, lidt jeg får hurtigt. bare nemt sidestik. Er der andre ting, folk har lagt mærke til omkring. omkring området? Der dufter af høst. Prøv at dufte herinde. Mel, korn, men ingen brød på bordene. Læg mærke til det, ikke? Og det er virkelig underligt. Men hvis man så begynder at kigge rundt, Katrine, hun har pletter på tøjet. Nicolina er forsvundet. Hun kan ikke forklare, hvor hun kommer fra. Det virker som om, der er kommet et andet vanvidsskær over for øjnene af hende. Så hvad end det har været, har hun set det, og hun er slet ikke den samme mere. Og da jeg var udenfor, det er meget underligt det her. Jeg tænkte ikke så meget over det, fordi jeg tænkte sne, det er midt i vinter, ikke? Men det var det ikke, fordi at kikketaget så underligt ud. Det er træer, der er skudt igennem, og jeg tænkte, nå, så er sneen lagt sig der. Det er ikke sne, det er hvidtjørne. Nej, Hvidtjørne. nej. Over det hele. Jo, men altså, Jo, selvfølgelig er han her. Men udover det har jeg ikke lagt mærke til noget. det er Men det virkelig udelukker jo godt, Finn. Det er på en- virkelig meget. Nå, okay. Jamen, super. Men det er det, jeg har. At, Udelukker det hesten? jeg tænker ikke, Eller det så er udelukker. både skovkongen og Skovens hesten børn har her. jo arbejdet sammen med hesten før. Pilen lukkede, altså. Ja, men altså, vi kan jo spekulere i lang tid. Det eneste, som jeg er bekymret for, det er, om der sker Hugo noget. Altså, han ved ikke, hvad han bevæger sig ud i lige nu. Det er selvfølgelig rigtigt. Men altså, Det kunne godt være, at han skulle Det er have jo- haft værnet med. Har de taget Nicoline? Det tror jeg. ja. Okay. Så synes jeg, vi skal gå ned på Tejlgården nu. Vi skal nok Og jeg tænker, være det lidt opmærksomme. Og er det kun kvinder, der er blevet taget? Af voksne er det alle, og de forsvinder Okay, permanent. så Vi holder os sammen. Yes. Og hvis der er noget med, hvis man hører noget, samme aftale. Ja, så siger man Det er bare, hvis hesten er. Og, Vi har jo en tilbeder til hesten. Hvis, altså, det kan jo godt være, at hesten er på vores side, faktisk. Ja, det kan godt være, at Lige slangen nu. havde sendt et lille brev. Ja, Jeg ved da ikke, om vi Jeg kan ved ikke, hvordan det kommunikere med fungerer. hinanden. det er i hvert fald... Ja, Altid opmærksom på alting. Så vi vil gerne altid være opmærksom på alting, så du behøver ikke at sådan tænke Giv mig over, et er det vigilance. noget, vi lægger mærke til? Alle sammen. Altid, okay. Hvis I er altid opmærksom På på vej ned altid, til altid, Tejlgården. så giv mig et vigilance. du får det. Det var også bare mest en joke. får men det, nu er det også Morten. sjovt. Alle sammen, eller bare? Det gør. Jeg gemmer mig. Dem, der er opmærksom på alting altid. De kan da få lov at... Wow. Peder fik 1 succes. Jeg fik 2 succeser. Finn fik 1 succes. Fedt. Og Werner, han er der. Ja. Så, I er 3, der bemærker, at en ældre dame kommer over til Katrine og skifter vandet foran hende. Ja. Hun ser rimelig... hun lægger ligesom en hånd på skulderen og taler blidt til hende og stiller vandet. Hun er i den anden ende af kroglokalet, så på den måde er det ikke sådan lige til at høre, hvad hun siger, eller sådan, men hun virker rimelig omfavnende, omsorgsfuld. På vej ud af... Nu sagde det kan selvfølgelig være. Du bemærker også, som du kigger den anden vej, at der er snak, der er leg, der er de her drenge, der tumler rundt. Du ser 3 små piger. Dukkerne på gulvet foran dem, nærmest urørte, stiger over på jer. I det du kigger derhen, kigger de ned og nærmest sådan mekanisk leger med dukkerne. Jeg pointerer det til de andre. Og på vej ud vil jeg gerne, bare ligesom jeg kan fange hende damen. Mm. Hej. God aften. Jeg vil bare sige, vi er lige ankommet, men jeg kender Katrine. Jeg så bare, at du
tog dig af hende. Nå. Hvor kender du Katrine fra? Fra noget arbejde et stykke tid tilbage. Ved du, hvad der er sket? Det var lidt svært at få en mening ud af hende. Hun kigger op og ned og sådan kigger på dit tøj. Ved du, hvad der er sket? Hun fortalte mig, at Nicoline var blevet taget. Hvordan ser Nicoline ud? Jeg vil gerne beskrive Nicoline. Hun er sådan lidt en, hvor Katrine er meget sådan mørkhåret, sådan spids i ansigtet, og hun er lidt mere, hvad skal man sige, sådan kornfarvet hår. Ja. Og lidt mere sådan, lidt blødere former. Ja. Giv mig et inspiration. Ja. Du må gerne tage en advantage. Jeg må lægge en til. En advantage af 2 terninger. Fedt. Jeg vil gerne pushe den. For der var ingen succeser. Godt. Podcast. Der var en Ja. der. Ja. En succes. En succes. Du virker som en, der har... Hun plukker sådan et strå fra din bluse. Du har samlet... Hvilke blomster har du været ude at samle? I vinteren? Bare, du ved, hvad man nu kan finde til at... Hun bider sådan ganske let i den enden af stilken. Mistelting. Det har mange ting, det kan bruges til. Mm. Sjældent man har det på tøjet. De fleste hænger det op over døren. Ja, men nu er jeg ikke de fleste, hva'? Nej, det tror jeg ikke, du er. Jeg tænker, at... Kom til mit hus senere. Så kan vi lige snakke nærmere. Hvad hedder du? Karen, Alf. Hvor bor du? jeg bor nede for enden af vejen. Det er store 2-etagers hus. Det eneste i byen. Ja, uden teglværken. Så ses vi senere. Lina, hvilket tøj har hun på? Jamen, hun er egentlig relativt pænt klædt på af sådan en landsbybeboer. Men det er en ældre model af kjole. Og der er mange sådan... hun ligner ikke noget, du har kendt før. Men som hun kommer tæt på, så går det op for dig, at hun dufter som noget, du kender. Hun dufter som krydderihylden derhjemme. Okay. Det er en aftale. Jeg går ud til de andre. Morten. Mm? Jeg glemte at sige det, men det var lidt pointen med at snakke med Hugo og Pelle. Ja. Jeg vil gerne have helet med mit memento en condition ved at være sådan gang back together. Helt sikkert fjern den condition, Ja. uden Det tvivl. giver mening. Så han er blevet mindre hopeless. Han er stadigvæk lidt bange. Ja. Du kan høre sådan ude i byen, så kan du høre en... Nej, ikke i håret! Det kommer til at tage lang tid at få vasket ud. Det er godt, de har hinanden. Jeg fortæller selvfølgelig de andre om Karen. En klog kone. Det ved jeg ikke. Måske. Hun boede jo inde i byen, men det... Det her, det er en lille bitte by. Ikke ret stor. Altså, Ja. det er... Se her. Det er en... Jeg tænkte, når de har kaldt den. Taps. Hedder byen. Taps. Hvordan staver du til det? T-A-P-S. T-A-S. Burde vi have snakket med nogle af de der børn, eller hvad? Altså, jeg prøvede at snakke med drengene. Med pigerne? Ja, men jeg mener med pigerne.
dem, der opfører sig mærkeligt. Jeg har næsten en fornemmelse af, at de vil være lidt ligesom Katrine. Ja. Men vi kan jo prøve. Men de holdt øje med os på en anden måde. Ja, du sagde var det et der med, eller at det andet- lignede, at de begyndte at lege det, du kiggede. Ja, det var meget mekanisk. Det mindede mig næsten lidt om Jørgen. Den frygtelige historie. Men lad os gå derned, og så kan vi jo... Vi kan gøre det, når vi kommer tilbage. Mm. Så har vi også flere informationer. Jeg har i hvert fald Teglværket. dårlige erfaringer med at snakke med uhyggelige børn alene. Ja. Ja. I begiver jer nedad mod teglværket. Ja. I kommer ned igennem byen. Det her, det er en lille landsby, men der er åbenbart adgang til en eller anden form for ler i undergrunden. Så for en gang for længe siden er der nogen, der har anlagt en eller anden form for fabrik til at lave teglsten. Store ovne til ligesom at brænde det her ler om til tegl. Normalt så vil man jo gøre det på stedet, så man slipper for transporten, men her har man åbenbart forsøgt at gøre en forretning ud af det. Mm. Det er jo midlertid nok ikke en, der er gået særlig godt i og med, at det er blevet nedlagt og opkøbt af de her kunstnere. Stedet er, som I kommer derhen, det er sent på aftenen nu, og mørket har ligesom lagt sig og været lagt længe. Da I kommer tættere på teglværket, sådan den her store bygning af tegl, sjovt nok, er dørene lukket i og låst med sådan en stor, tung metaldør. Nå, vi prøvede. Ja, vi kunne lige banke på. Skal jeg? Det er nok bedst, du gør. Wow, imponerende. Tak. Du triggede alarmen. Det Der er runger. stød i døren. I kan høre sådan dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Det er et kæmpestort lokale inde bagved, og hvad end der måtte være stillet op derinde, er ligesom ikke nok til at fange og fylde rummet, for at lyden ikke skal runge helt vanvittigt. Står og venter. Der sker ikke noget. Er der lys i nogle vinduer? Er der noget lyd? Er der... Rimelig dødt. Har de en have? Måske en bagindgang. Der er en have. Altså, de fleste af alle sådan stederne har forskellige små haver. Det her, det virker mere at være en lysthave. Der er sådan nogle hvide bord-bænkesæt stillet op. Nogle frugttræer. Sådan lidt. Det virker som et sted, der vil være hyggeligt at holde en fødselsdag. Ja. Skal vi se, om der er en bagindgang eller et eller andet? Ja, lad os gøre det. Men har vi tænkt os at bryde ind? Nej, vi kigger da bare lige. Er det Alf, der er sådan, hey, privat. Du er ret, Alf. Det kan vi ikke Jamen gøre. altså, det er bare... Vi kan da lige kigge ind. Hvis det er dem, der har taget, altså hvis det er de kriminelle, så kan vi jo Okay, godt... nu vil jeg bare lige sige, at det er en flok kvinder, der er flyttet ind og lever på en alternativ måde, og med det samme bliver de anklaget for det, der sker i byen. Ja. Ja, Lyder det selvfølgelig. bekendt? Ja. Werner, det er ligesom min familie. Ja. Men de har Og jo jeg- også lavet en aftale med slangen, din familie. Ej, måske skulle vi lige se, om det var en Nå, bagindgang. men det er bare- Ja, det er kigger, altså- der var en bagindgang. Det siger ikke, at alt er okay. Hvor mon bagindgangen er henne? Nej, men jeg... Der er en bagdør tilknyttet haven. Hvis vi hiver dem væk. Du tager Werner, jeg tager. Ja. Jeg ser, Så ej, se, der er en bagindgang Se, derovre. Bagdøren er stor. Det er ikke lavet af metal, det er træ. Men låsen er solid. Jeg vil gerne holde øje med, fordi nu, jeg ved, vi løser samme sag, men bare sådan, hvis jeg får øje på Hugo på et tidspunkt, der er i gang med de samme ting som os. Vil jeg bare gerne. Vigilance. Ja, Og vigilance. I fortsætter bare. tror jeg også, jeg gjorde i første Ja, du gør det hele En succes. Dejligt. Du kan sådan, altså det smarte ved at efterlade ham med Pelle, det er, at Pelle bare knus elsker Hugo. Ja. Så du kan høre de her Ja. Så jeg kan øh, sådan track ham. sådan rundt omkring. Ja. Og lige nu, der lyder det som om, at han er nede omkring kronen. Okay. Men vores næste spor er jo kirken. Der kunne vi også derhen. Eller hen til hende der, Karen? Karen. Jeg vil sige, I kan godt... I har en mand, der kan knække spader hen over knæet. I ville måske godt kunne komme ind
jeg tror ikke, at det ville være... Altså, det ville være ret tydeligt, at de havde været her, og det ville lave en del larm. Er det, altså, hvor sent er det? Er det sengetid? Altså, I kom ligesom med det sidste af lyset, og har snakket en del, men vi er i november, så Okay. folk går generelt i seng med lyset på det her tidspunkt, fordi der ikke er voldsomt meget lys at have indenfor. De kan ligesom ikke tænde en lampe på samme måde, som vi kan. Så altså, folk er nok begyndt snart. Fint, du behøver altså ikke række hånden op. Nej, det var bare, okay. Det er bare fordi folk har taget, når det er mørkt. Måske så det her faktisk ikke verdens bedste idé. Måske så havde den bedste idé faktisk bare været, at vi overnattede på kronen, og så startede, når det var lyst. Fordi det er nu, hvor folk bliver taget. Altså, vi kunne i hvert fald komme tilbage her, når det er lyst. Ja, de vil nok Og se, heller om ikke der snakke er med os, åbent. hvis vi bryder ind. Nej, men hvis Det er folk bliver nemlig det, jeg taget, når det er tænker. mørkt... Undskyld. Jamen, hvis folk bliver taget, når det er mørkt, så er det jo nu, vi skal kigge på, at folk, Så er det nu, om folk bliver taget. så bliver vi jo nok bare taget. Nej, vi skal jo også se, hvem der bliver taget. Vi kan jo holde Ja, øje med, okay, hvis jeg vi heller ser ikke- nogen, der bliver taget, så kan vi jo se, hvem der tager dem. Jamen, er der nogen, der bliver taget lige her omkring? Det ved vi jo ikke. Giv mig et observation. Ja, Nu bliver alt taget. Nej! Nej! Jeg vil godt lige stille mig alene herovre og lytte. Hvis du bliver lukket, Jeg og var du Der løber en heks ud og samler alt for op under armen. Goddammit. Morten, kan det være et væsen, En der ikke succes. lukker? Hvad? En succes. Der er ikke nogen, der umiddelbart lige bliver taget lige her. Men I kan høre, Ja. Indenfor. I kan høre... Nej, ikke indenfor. Udenfor. Kan I høre det? Jeg har det godt med Hugo alene. Det kan jeg mærke nu. Det lyder, var en dårlig det lyder beslutning. grandgiveligt som harpespil. Det var en vildt dårlig beslutning, det her. Han klarer den nok. Det ved vi jo ikke. Men, nej, men du sagde jo lige, at han er nede i krogen, ikke? Der er Jo. der jo masser af mennesker. Det er Okay. jo os, der er i fare lige nu, hvis der er noget. Nå, nu har det meget bedre. Ja, så derfor bliver vi samlet. Ja. Harpespil, kan vi Den andre høre det? plukker op. Det er som om, at sådan, den der enkelte harpe, den spiller hurtigere. Jeg skal ned, hvad der siger. Måske er nogen af beboerne taget derned. Det er kunstnere for pokker. De elsker musik. Hvor kommer det fra? Det kommer sådan ude fra skoven af et sted. Kan vi andre høre det? Er det kun Ja, Alf? ja, I kan godt høre. Okay. Det er bare musik. Okay. Føles det magisk? Du fik... Har du ikke et talent, der kan... Ja, Det men kom så skal på man have mere end et succes. Investigation, Så succes. ikke på observation. Ja. Nå, Det ved jeg ikke, måske. tak. Ej, fedt. Okay, Må jeg... Det er ikke så magisk, at de bliver tiltrukket af det på den måde. Nu siger det var det, jeg fiskede efter. du sagde, at månen er så fuld, at der er nogle ting, der bliver lyst op. Mm-hmm. Må jeg kigge mod skoven med min kikkert, og se, om jeg kan se et eller andet? Yes. Til hver til som til falde. Fedt. Hvad hedder det? Og det her det er en situation, som jeg ikke er en del af. Nej, Nå. det er rigtigt. Altså, ja, det er rigtigt. Det Så er du det ikke. må jeg tage ekstra for. Du må godt tage ekstra for det. Hold Wow. Der er helt kejler, du roller med mange. Så jeg var sindssygt god til at kigge. Kig for pokker. 3 succeser. Det er mange. Det er mange. Du kigger ind mellem stammerne. Jeg sidder bare. Månelyset skinner ned. Og du ser nogen stå og spille en harpe. Du kan høre tonerne danse rundt. Der er flere, der sådan danser omkring en bred til det her harpespil. Det er svært at vurdere. De bærer alle sammen kutter. Men du ser nogen gå ud i vandet. De har en skikkelse med. I månelyset river de kutten af, og du ser blondt hår. En hånd tager og trykker hende ned under overfladen. Hånden går op, og skikkelsen er væk. De andre bliver ved med at danse. Der er hujen, der er skrig. De går ind mod bredden igen. Forsvinder ind i skoven. Og der slutter vi for nu. Nå, for så. Jeg så ikke noget. Tak fordi jeg sad med på afsnit 2 af sæson 3. Hvor er det spændende. Ja! Nu sker der noget, hva'? Nu sker der noget. Ja, der skete ikke noget første Der var afsnit. jo. sket. Nu sker Ja. der endelig noget. Der er ingen tvivl om, at det var Nicoline, by the way. Ja. Ja, godt nok. Jamen, for filan, vi må jo se med næste gang. Så Ja, må vi for jo fanden. se, om vi kan regne ud, hvem der havde kutter på. Og
Hvad finken er det for noget med nogle... Det plejer altid at være nogle Kunstnere nice og mennesker, sådan der gør det med sådan noget kutter og noget. Altså, folk, der tager kutter på, de har ikke noget skjult. True. Siger Peder, der engang tog en kutter på. Hvorfor? Drugs. Hardcore drugs. Hardcore drugs. Sammen med bøllen. Nå ja, og næste gang, så kan I jo se, hvad vi ellers har fundet på, til hvis nu man har lyst til at sponsorere os på tier. Hej! Husk at lade kameraerne rulle, Mikkel. Vi rører dem ikke.